Vi er på en hot streak lige pt. Ikke med at uploade videoer, det halter stadig sådan lidt en gang imellem. Men med at jeg spiller for Champions, og jeg er en fucking god. Og med en fucking god, så mener jeg, at jeg sådan klarer det okay, i forhold til, hvor dårlig jeg faktisk er til FIFA. Så. Yeah. Men anyways, det er det, vi skal snakke om i dag, fordi jeg har spillet for Champions igen i weekenden. Og jeg bliver ved med at overgå mig selv every goddamn time. Så ja, jeg skal vise jer, hvordan det er gået i min weekend her. Og blive endelig hængende, fordi det er spicy, det her. Så vi starter lige hurtigt med, selvfølgelig, at tage et kig på holdet, som altid jeg har brugt. Det er det præcis samme hold, jeg har brugt i sidste uge, eller i sidste weekend også. Så derfor har jeg ikke tænkt mig at gå for meget dybden med det. Jeg vil bare sige, det er et fucking godt hold, det her. Og det er ikke tilfældigt, at det også er begyndt at gå bedre for mig, eftersom jeg ligesom sjovt nok har fået langt markant bedre spillere inde på holdet. Så ja, det er sådan, at det ser ud. Super glad for det. Men ja, lad os bare komme i gang med de første 5 kampe, fordi I er nødt til at se det her. Det her, det kommer til at sige, I kommer til at se de 5 første kampe i rap lige efter hinanden. Og det der var så insane ved det her, det var. Vi kommer først og frem, det er den allerførste kamp, der kommer foran 1-0. Mbappé. Og vi fortsætter. 2-0 kommer vi også på her. Mbappé den her gang i oplæggerrollen. Finder en Politano ind foran. Og så, okay, jeg troede faktisk, det var nu, det skete. Vi spiller videre. Der er åbenbart kun gået 23 minutter, og vi kommer på 3-0, ja. Og så sker det. Min modstander instant pauser kampen, quitter. Første kamp, 1-0, er jeg i min rec, og rage quit. Ja tak. Vi fortsætter. Spiller mod en dansker her, Mads Emil. Shoutout, hvis du ser med derude. FC Gilleleje hed han, så big up til. Shoutout, my brothers in Gilleleje. Ja tak. Kommer foran 1-0. Rimelig hurtigt i kampen her. Vi fortsætter sådan set bare. Spiller den lige uden navn. Og Guendouzi. My guy. Fuck, han er vanvittig. Flyver bare derudad. Tager det lille lækker træk, finder stille over det, den bops, gør det til 2-0, og ja, det gik rimelig godt. Så det var andet rage quit, anden kamp, andet rage quit, ja tak, og vi fortsætter bare, vi er meget heldige i mange af kampene, skal jeg da sige. Men sådan er det også, når du opsøger de der held, altså marginalerne, de kommer altså også bare til dig, når du rent faktisk opsøger det oftere, og det vil sige, efter 3 kampe, var vi lidt på 3-0 og 3 rage quits nu. Så det ser jo rimelig lovende ud. Og vi fortsætter. Det er det 4. kamp, vi er inde i. Igen, Mbappé. Stille og roligt. Theo Hernandez finder ham helt fri inden for mål. Han har det letteste job i verden. Bare sparken i kassen. Og vi fortsætter her. Theo Hernandez finder han ud. Går ind i feltet. Spiller den meget, meget køligt rundt. Og meget, altså meget godt overblik. Jeg har også her faktisk. Hvilket jeg ikke plejer at have, når jeg spiller FIFA, men lige her, der jeg var bare i en flow, der bare fungerede fuldstændig, altså. Og her også Politano, efter 21 minutter. Se lige, hvordan han snører Van Dijk i 2 fucking omgange. Sit the fuck down. 3-0. Og rage quit igen. Så 4 ud af 4 rage quit so far. 4-0 er jeg altså efter mine første 4 kampe. Og det skulle blive bedre. Vi er i 5. kamp her. Den her gang, Joe Cole gør det til 1-0. God start. Og vi bliver ved. Ligger højt pres. Politano vinder bolden igen og igen og igen. Emmanuel Petit finder en joke code. Og det der, det er bare et godt overblik. Ødegaard Martin. Mwah, det godt. Fantastisk godt. Hvad hedder det? Lagt ind også med venstreskøjten. Og så er vi altså på 2-0. Vi skal også have lidt held med os her. Jeg ved ikke, hvordan det lykkedes Mbappé at komme igennem der. Men jeg klager det i hvert fald ikke. Det er godt lavet. Og min modstander rykker på målmanden. Jeg har læst den, gør det til 3-0 her. Vi hopper videre ind til anden halvleg, hvor der skulle alligevel lige komme en lille smule spænding i kampen. Min modstander finder faktisk Pogba her, det er rimelig godt lavet. Spiller han stille og roligt ind til Henrik Mkhitaryan i showdown-versionen. Gør det til 3-1, og så tænker jeg, han skal ikke komme og tro noget. Stille og roligt, lille sweaty goal, og det er til 4-1, hvilket også bliver kampens resultat. Så for første gang ikke i et rage quit, okay. Jeg ved godt, det er for dårligt, mand. Vi kunne gå 5 mod 5 rage quit i første 5 kampe, whatever. Men faktum er, de første 5 kampe gik jeg 5-0 efter 4 ud af 5 rage quits. Og for jer er det måske sådan lidt, nej, jeg crash, whatever. Men for mig, bro, for mig at gå 5-0, altså der gik en halv time, eller ikke sjovt, der gik en halv time, jeg kunne se det på min optagelse. Efter en halv time spil, så var jeg færdig med de første 5 kampe, og der stod den, ja, 5-0. Eller var min rec i hvert fald. Så det var fuldstændig insane. Jeg vil så sige, derefter bliver det lidt mere en pose blandet bolcher, fordi vi hopper ind i den. Det er faktisk kampen direkte efter det her, hvor jeg som sagt er 5-0. Og så møder jeg bare en, der har et godt hold, og honestly også bare spiller lidt bedre end mig på nogle punkter. Vi følger egentlig rimelig godt med, I kan se. Altså, det kan godt være, han er foran hele kampen, men vi sidder lige på hælene og reducerer os til 2-3 her. Men det skulle desværre ikke være nok. Min modstander kommer altså på 4-2.
Fordi igen, I kan se, jeg smider bolden væk. Hans presspil er for godt. Han spiller den for hurtigt rundt, jeg kan ikke følge med. Og faktisk betyder det mig bare for her, ja, fuck it. Min tur til at rage quit. Så jeg kommer altså på 5-1 her, og jeg vil som sagt sige, altså nu, I så de første 5 kampe i streg. Fra nu af, I så faktisk de første 6 kampe, hedder det, hvor jeg gik 5-1. Fra nu af er resten af kampene bare sådan et random udvalg af kampe, jeg synes, der var spændende at hive frem. Men jeg vil bare lige vise jer de første 5 kampe, og så lige tage den 6. med os. Bare lige for at se, hvilken fuldstændig vanvittig start jeg fik. Noget, jeg aldrig nogensinde havde regnet med. Altså, ske noget jeg, altså, i sig selv synes jeg, det er lidt svært at sætte ord på, faktisk. Fordi det altså normalt når jeg spiller Foot Champions, så jeg plejer at tage den første kamp eller sådan noget, og så går jeg sådan 3-2 efter de første 5 kampe. Altså jeg går 5-0, og det var 4 rage quits, og den sidste vinder jeg, trods alt var det 4-1 eller sådan noget. Altså det er fuldstændig stensikkert fra start til slut her. Og igen, så det bliver det ender med at blive sådan lidt frem og tilbage her igen. Jeg går 5-0 i de første 5 kampe, og så ender jeg med, altså de første 10 kampe går jeg faktisk 7-3. Og der er det jo så, ja, det kan godt være, at jeg gik 5-0 i de første 5 kampe. Det er selvfølgelig 5 kampe, men jeg gik 2-3. Så det er jo lige pludselig ikke særlig godt længere. Så det er jo ikke, fordi jeg skal sidde og få det til at lyde, som jeg er faktisk en pro FIFA-spiller eller noget som helst. Mit niveau er jo ikke altså helt heroppe, vel. Altså, jeg har jo et vist topniveau, og det er bare ikke altid godt nok til at slå mange spillere. Og problemet er faktisk også, mit bundniveau er også bare super lavt, for der er bare nogle kampe, hvor jeg bare slet ikke rammer dagen, men det tror jeg, at Tobias, de fleste FIFA-spillere kender. Der er bare nogle kampe, hvor du slet ikke er med, og hvor du ikke lige har 100% fokus, så det kan ske. Men i hvert fald, vi hopper lidt videre, som sagt. Nu viser jeg bare lige nogle random kampe, jeg har udvalgt, fordi jeg synes, det var, ja, det var nogle spændende kampe. Og det ender faktisk med, nu skal jeg ikke spoile alt for meget, hvordan det gik, men som sagt, 7-3 efter de første 10 kampe, så det går sådan meget frem og tilbage herfra. Så vinder jeg en, så taber jeg en. Vinder et par, taber et par, sådan noget der. Møder generelt så også bare sværere modstandere. Sådan er det jo typisk, at når du kommer lidt længere op i records, jamen, så bliver du også matchet med bedre spillere. Så det er der ikke så meget at sige til. Men vi kan se her i hvert fald, vi er bagud 1-0 i den her kamp faktisk. Vi giver altså bare heller ikke op her. Der var faktisk mange kampe her, hvor jeg faktisk var bagud. Og faktisk også, jeg vil sige, en håndfuld af de kampe, jeg tabte, var jeg faktisk bagud og ved at lave comeback. Jeg ved, der var i hvert fald minimum 2 kampe, hvor jeg har været bagud sådan, ja, 3-0 eller 3-1 eller sådan noget. En eller anden måde får reduceret og taber med et enkelt mål, selvom jeg har været bagud med 2 mindst i sådan hele kampen. Og min modstander bare har været langt bedre end mig, så jeg føler også, at mentaliteten faktisk var lidt bedre i den her, weekend. Som jeg skal se her, altså jeg kommer bagud 1-0 og bliver bare ved med at køre på. Han får reduceret, men jeg lader det heller ikke komme ind i hovedet på mig. Altså jeg var også lidt, der var også lidt med mentalt overskud herfra, fordi jeg kører bare videre. Politano her, stille og roligt, finder den rigtige aflevering til Mbappé, sætter Tomori på ren og skær fart, hvilket i sig selv er imponerende, og så er vi selvfølgelig lidt heldige med afslutningen. Men igen, man opsøger marginalerne, og du får det bare med, men vi var meget heldige med det mål der, og så ender vi med at vinde den kamp, og så jeg kan ikke huske, hvor min record er her, og hvor langt vi faktisk er, men igen, det er også sådan, det er egentlig også lidt ligegyldigt, hvad record står her, fordi min hemmelige pointe med det her var bare lige at vise den der fede start jeg fik, og hvor rart det faktisk føles. Også bare fordi det her hold her, altså nu forklarer jeg meget om det, jeg har også lavet en squadbuilder på holdet, hvis jeg har lyst til at se den. Altså, det er et vanvittigt godt hold det her, der er bare gode spillere på samtlige positioner, og det er også tydeligt, hvor der kunne opgraderes, hvis man havde coins til det. Det har jeg jo så selvfølgelig ikke, men det er en ren og skær fornøjelse at spille med det her hold her. Det har det faktisk honestly været hele tiden. Altså, jeg har ikke på noget tidspunkt tænkt, fuck, det her fungerer ikke eller noget som helst. Det har bare været klassespillere på samme positioner. Det er som sagt kæmpe fornøjelse. Det her, det er så den sidste kamp, jeg vil vise jer. Den vil jeg hive frem igen, som jeg sagde, det her med mentaliteten. Vi kommer så altså bagud 1-0. Vi kommer faktisk bagud 2-0 også. Og igen, Jorginho. That fucking guy. Seriøst, hvordan? Fuck! Altså, er en god mod hver gang jeg møder ham. Det er fuldstændig insane. Det skal siges, på det her tidspunkt er jeg rimelig sikker på, at min record er, jeg mener, den er 10-6 eller sådan noget i den stil. 10-6 eller 10-7. Nej, det er 10-6. Ja, min record er 10-6 her. Så jeg ved også, jamen, hvis jeg gerne vil have det der klassiske 11 wins, som jeg jo er basically mit mål for hver weekend, så skal jeg også til at vinde nu, for der er kun 4 kampe til at gøre det i. Og når man er bagud 2-0, og jeg kan også se, jeg kommer bagud 3-2 endda. Altså, selvom jeg er bagud 2-0, kommer på 2-2. Selvom jeg har mentaliteten til at gøre det, så kommer jeg alligevel bagud igen 3-2. Og alligevel har jeg mentaliteten, og jeg skifter også lige en Pelé og Di Maria ind. Det er rimelig meget på det. Men alligevel får jeg lavet comebacket først og fremmest til 3-3. Og så her, vi er sent inde i kampen, og igen finder, jamen det skal så også sige igen, Pelé.
Ja, han er fucking god. Det er 98 spillet, som jeg har på leje. Han var fucking insane. Han kom basically ind, da jeg var bagud 3-2, og jeg kom på 4-3, fordi han carried straight up. Jeg ender med at vinde kampen. Jeg ender med at komme op på 11 wins. 11-6 var min record, som sagt, der. Og jeg har så ikke vist jer de tre sidste kampe, men basically, jeg vinder den tredje sidste kamp, det vil sige den kamp lige efter den, I så der, så jeg ender med at gå 12-6. Og på det tidspunkt, der har jeg jo faktisk nået min rekord for records. Altså, 12-8 er det bedste, jeg nogensinde har gået. Jeg har to kampe til at kunne altså overgå den, for jeg er gået 12-6, som sagt. To kampe endnu til at nå 13, eventuelt 14 wins endda. Der sker så desværre, at jeg taber begge kampe, og jeg tror bare igen også, at jeg var nået et punkt, hvor altså, jeg havde siddet og spillet basically hele aften. Jeg var startet på den her session, der var jeg startet på, at jeg havde 10 kampe tilbage. Så der er også bare 8 kampe, jeg bare hjernede igennem her. Og jeg havde egentlig opnået mit mål, så jeg var sådan lidt... Altså, de sidste 3 kampe, efter jeg havde ramt de 11 wins, det var sådan lidt... Whatever. Jeg vinder så den ene og taber de to sidste, og det er jo, hvad det er. Så desværre ikke nogen ny. Altså, jeg slår ikke min rekord for bedste for Champions Weekend, men stadigvæk, så føler jeg alligevel efter hver weekend, at jeg går et step up. Det her med, at jeg bare casually kan gå 5-0. I så, der var 4 rage quits i starten, men der var også flere rage quits i løbet af hele den her weekend. Faktisk, jeg tror, jeg ender med at få en 6-7 rage quits eller sådan noget. Hvilket også bare fedt, fordi så bliver kampene hurtigere overstået, og det hjælper altså også på det. Men generelt så synes jeg bare, det var super fedt, og jeg glæder mig allerede til næste weekend, kommer i gang med at spille igen. Eventuelt måske nogle opgraderinger på holdet, det kommer an på, hvad jeg får i min packs, i min rewards, som selvfølgelig er en video, der kommer ud i morgen, tænker jeg. Det ved jeg faktisk ikke lige helt, det finder jeg ud af. Men kommer i hvert fald sjovt nok ud i løbet af ugen, det lover jeg. Og ja, det var faktisk bare det, der var mig, der lige ville vise den her, så ja, det var en fornøjelse. Det var simpelthen en fornøjelse, og jeg håber, at kunne blive med at lave de her slags videoer her. Måske var der skal noget mere spændende end over, det siger jeg hver gang. Lige nu var det egentlig bare fordi, jeg havde lyst til at vise det her frem, så det er pretty much det. Så ja, mine damer og herrer, det var min Full Champions Weekend. Og med det, jeg vil gerne sige en tak for, at I så med alle sammen, og vi ses til Rewards. Peace out.